Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Nu skal jeg se, om jeg kan holde masken. Jeg vil lige vise jer et smart lille grej til strikketasken. Og det er denne her fine lille elefant. Elefanten her, den har faktisk rigtig mange praktiske gøremål. Det er Lana Grosse, der har sammensat den. Og nu skal I prøve at se, hvad den kan. Den har for det første strikkepindemåler. Så vi har muligheden for at finde ud af, hvad pind vi strikker på, eller hvis vi griber ned i strikketasken og fanger en pind, og vi ikke kan se størrelsen, så er der altså strikkepindemål for 2 mm og helt op til 12 mm. Du kan også måle din hæklenåle. Det er samme her. Læg hæklenålen ind og find ud af, hvor kan den gå ind. Og der har vi så den rigtige størrelse på hæklenålen. Vældig praktisk, men også en god ting er, at vi har et felt her med 10 cm. Det vil sige, at jeg kan bruge den til at måle min strikkefasthed. Så jeg kan lægge elefanten her hen over mit strikketøj, og så har jeg muligheden for at tælle, hvor mange masker jeg har på 10 cm. 15 masker, jamen det passer jo heldigvis med det, jeg har stående i min opskrift. Så strikkefasthed til at tælle op, og det er jo det, vi siger. Husk nu at lave en strikkeprøve og måle din strikkefasthed. Det er vigtigt. En anden lille smart ting er, at her ved snablen, der sidder der simpelthen en lille kniv. Så skal man have skåret noget af sit garn af. Så er det simpelthen lige at gøre sådan. Så har man altså muligheden for at klippe garnet af, og den er godt beskyttet herinde i. Så er der en anden lille skjult detalje. Og det er den faktisk er rigtig god til at lave kvaster med. Fordi den har jo den samme bredde her rundt omkring. Så man kan lige finde noget sjovt garn til at lave kvaster. Her er det sådan lidt glimmergarn, det der hedder Brillino. Og så kører jeg simpelthen bare rundt her en masse gange. Kommer lige ned på gulvet, så. Fordi så er jeg sikker på, at kvasten den får samme længde hele vejen. Så. Og så lader jeg lige lidt ekstra snor være her. Sådan her. Så har jeg brudt snoren. Og så bruger jeg lige en uldnål til at få tråden igennem her i midten. Jeg kører den lige langs med linealen. Så nu er den her inde i midten af min omslag. Og så binder jeg simpelthen en knude om det øverste lag. Så jeg lige får styr på det her. Jeg kan godt lige lave en ekstra knude. Sådan her. Så har jeg bundet min knude her om det øverste lag, og så tager jeg min saks og klipper lige under knuden i det nederste lag. Bum. Og så folder jeg den her. Og så kører jeg lige nogle gange her rundt op i toppen, så jeg ligesom får dannet et hoved på kvasten. Sådan her. Og så kører jeg lige nålen ind igennem nogle gange, der hvor jeg lavede min første knude. Så jeg lige får den tøjret og hæftet heroppe i toppen med et par knuder. Sådan der. Og på den måde kan man lave fine kvaster. Om de skal sidde på sjaler,
eller i ørerne, eller på juletræet, eller hvor de skal hen. Men det var bare lige en lille sidegevinst til denne her elefantastiske strikkepindemåler.